den allerførste gang. Tekniske kvaliteter. Wow. Bevægelse til musik. Wow. Koreografi og præsentation, nu siger du. Wow. That's it. Tango var simpelthen noget råd. Det var jo vores første standard dans. Vi skulle, ja, det var vi skulle lige ind i det hele. Ikke? Man skal ikke hele tiden have sin lille popo, også kaldet bagdelen, bagved. På et eller andet tidspunkt skal den komme op over foden. Der fik vi et total. Det kan jeg huske. Vi fik mange total. Rit Bendy. 2. 4. Siden program 2, så har det i alle standarddanse handlet om min numse. Simon, i de andre standarddanse, der har du simpelthen danset som et bøjesøm forover. Det gjorde du ikke i dag. Det var blevet betydeligt bedre. Og så til sidst lykkedes det. Det var det program, jeg græd. Jeg var så glad. Det var rørende. Tak. Asta, du er rørt. Berørt. Lidt. Ja. Jeg er stolt, tror jeg. Ja. Passo-ugen, det var... Det var eddermame med en bjergbestigning. Det er umuligt. Første gang, jeg dansede den koreografi igennem, var torsdag aften kl. 22:30. I en paso doble, Simon Stenspil og Asta Bjørk. Simon, du har det samme her. Lidt som i standardfatningen, at din numse stikker bagud. Her skulle du have været den anden vej. Ja, det er rigtigt! Så er det her dårligt! Hvad er den største brøler, jeg har lavet? En af mine yndlings er i valsen. Hvor jeg havde sagt til dig, at når hun siger window, så skal du sådan række ud efter vinduet. I sit by the window. Og så går det lige 5 sekunder. Åh oh, nej, det er nu. Ej, det var god. Det var griner. Jeg tror simpelthen, jeg bliver den største tudeprinsesse på fredag. Nå, du skal ikke græde. Du, ja, må ikke græde. Det ved du godt, så græder jeg. Det er jo også en forløsning på en eller anden måde. Det bliver helt vildt, mand.